Asta kysser ret godt. Hvad mener du? Vi kyssede bare til festen i fredag, så hun var virkelig god. Altså, det er jo bare for sjov. Nå, ja, det ved jeg godt. Men det var godt. Ja, altså, det kan bare noget andet, ikke? At kysse med en pige. Ved du, hvad jeg mener? Ja. I don't know. Har du lyst til nogle chips? Ikke hvis du de der vinegar nogen, du altid spiser. Jeg gider heller ikke at dele det med dig, når du kan finde ud af at værdsætte det. Har du kysset med en pige før? Ja. Hvordan var festen egentlig, efter jeg gik? Det var fint nok. Jonas var i hvert fald ret flyvende, da jeg smuttede. Han havde stadig frimærke på et tidspunkt. Så giver det god mening. Hvad så? Jeg synes bare, det er lidt fucked at tage det til fester. Hvorfor det? Altså, jeg kan bare ikke se pointen i det. Altså, jeg tror også bare, det minder mig om, da jeg selv tog det første gang til en fest. Det var bare en virkelig ubehagelig oplevelse. Det forstår jeg godt. Jeg tror også bare, man skal tage det sammen med en god ven. Så ved man, at der ikke sker noget. Hvordan føles det egentlig? Det er da svært. Det er bare lidt ligesom om, at alt er anderledes. Og at alle ens sanser er ligesom overstimuleret. Hvordan? Altså, når du trækker vejret, så er det som om, det ikke er luft, du indånder. Og alle farver og lys bliver sådan helt kraftige. Og det er så svært at forklare. Men var du ikke nervøs første gang, du gjorde det? Altså, jeg var jo fuld, så det tog ligesom noget af nervøsiteten. Okay. Men så de andre gange? Jo, lidt måske. Men altså, jeg blev bare meget mere tryg i det, efter at tage det sammen med Asta. Der var også, hvor vi havde taget et tæppe, og vi lå og kiggede op på stjernehimlen. Og altså, jeg ved ikke, om det var på grund af LSD'en, men jeg har aldrig set stjernerne så tydeligt. Det lyder vildt fedt. Jeg tror bare, jeg synes, det er en fed måde at slippe lidt væk fra hverdagen på. Der er også nogen, der mener, at de har lært sig selv meget bedre at kende, efter de har taget det. Skal vi ikke se den der film? Jeg vil gerne prøve det. Hvad? Jeg troede ikke, du havde lyst til at tage det. Jeg synes bare, det lyder vildt spændende. Hvorfor er du pludselig blevet interesseret i det? Jeg vil gerne prøve det selv, for ligesom at mærke det og forstå, hvad du snakker om. Så er det jo også tidligere, at det er bedst at gøre det med en veninde første gang. Så det er jo perfekt, det her. Jo, men altså, er du helt sikker på, at du har lyst til at prøve det? Altså, det er jo ikke for alle. Det er altså ikke det samme som at være nikotinskæv. Nej, selvfølgelig er det ikke det samme, men altså, jeg vil virkelig gerne prøve det. Har du stadig noget? Ja. Er du helt sikker på, at du har lyst til at prøve det? Ja. Okay. Jeg er glad for, at det så er med mig. Okay, hvordan gør man så? Læg dig ned.
Er du klar? Ja. Okay. Åbn munden. Løft tungen. Hvor længe plejer der at gå, for man kan mærke det? Det ved jeg ikke, men altså... Ikke sådan mega lang tid. Det gjorde det heller ikke, dengang jeg tog det. Men det kan selvfølgelig variere, I guess. Ja, okay. Du skal bare være tålmodig. Det skal nok komme. Jeg henter lige noget vand til os. Kan du mærke noget? Jeg føler mig lidt tung i hovedet. Og når jeg kigger op i loftet, så er det lidt som om det bevæger sig, tror jeg. Okay, prøv at lukke øjnene. Kan du se noget lys eller nogle farver? Hvis du kan det, så prøv at se, om du kan gøre det stærkere eller svagere, eller ændre farverne på det. Er det bølger, eller pulserer det? Du behøver ikke svare mig, du skal bare fokusere på det, du oplever lige nu. Bare lad dine tanker styre dig. Kaja. Kaja, slap nu af. Træk vejret. Rolig. Kaja. Prøv at tænke på noget dejligt.
Mm. Jeg er helt ør i hovedet. Det er godt at have dig tilbage igen. Det var virkelig vildt i går. Hvordan har du det? Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg kan ikke lige rigtig finde ord i mine følelser. Hvad mener du? Jeg tror bare, jeg har meget at tænke over efter i går. Hvor meget kan du huske? Jeg kan huske det sådan lidt i små bidder. Det er lidt svært ligesom at finde rundt i det hele. Der var på et tidspunkt, hvor jeg virkelig sådan blev i tvivl om det sådan virkelig var mig. Og så samtidig var det som om, jeg sådan var fanget i et loop, og tiden bare stod stille. Jeg var også bekymret for dig på et tidspunkt. Jeg tror virkelig heller ikke, jeg prøvede noget mere skræmmende. Det var sådan, jeg sådan så mig selv udefra, mens jeg gjorde de ting, jeg så. Ja. Men det ændrede sig faktisk. Jeg kan huske, du sagde til mig, at jeg skulle prøve at tænke på noget, der var dejligt. Ja. Men det virkede.